Anders Theil, efter 3 sejre på stribe, gik den ikke længere på hjemmebane mod HIK. Et par korte ord omkring det nederlag på hjemmebane her. Ja, det man måske kan sige om det, det er, at vi egentlig skal sidde og æve os efter kampen, hvor vi tager til et tophold. Og det er jo, altså, det er jo et eller andet gode tegn, for vi føler faktisk, at det var en kamp, vi havde godt greb om. Jeg synes, dem der så den, vil også kunne sige, at første halvleg er vi bedre end HIK og kommer til nogle store chancer et eller andet sted. Vi kommer desværre ikke, som Michael nok også har nævnt, rigtig godt ud til anden halvleg, og HIK sætter sig lidt på spillet og kommer også foran. Og så får vi ikke lagt et rigtigt tryk, men alligevel lidt tryk til sidst, der har også nogle rigtig store chancer til sidst. Så jeg synes faktisk, vi havde fortjent point. Så det kan vi jo ære os over. Så på den måde er det jo fremgang, men det er jo så ærgerligt med de andre resultater, at vi ikke fik point i den kamp, så er det jo set godt ud. Nu er vi gået ind i en uge, hvor der venter det her lokalopgør mod KFM på udebane. Et opgør, der betyder mere end de fleste andre opgør for folk her i byen. Hvad tænker du frem mod den kamp? Ja, KFM, HB Køge, hvad tænker jeg? Der er jo sket meget i KFM, siden sidst vi mødte dem. De har jo indgået et samarbejde med HB Køge, som jeg synes er interessant på mange måder. Jeg havde ikke lige set det komme, vil jeg sige. Jeg synes, KFM har altid været den her sådan foreningsklub et eller andet sted, som holdt sammen på de dyder og sådan ting. Og samtidig så tror jeg, at HB Køge er svært tilfreds med aftalen. Jeg tror, at Per Rud han hygger sig godt over den, fordi han har jo sikret sig af nogle af de spillere, som måske ikke lige har niveau til det, Akker og Kumpany skal til at lave lige på den korte bane, kan ryge ned til KFM. Og det betyder så for en klub, når man laver sådan et samarbejde, at så er der nogle af ens egne, der ikke rigtig har plads til. Og det kan man diskutere om det er godt eller dårligt. Og så synes jeg også, at man kan sige, at de talenter, de dygtige spillere, der er i Roskilde omegn, dem synes jeg jo helst skal være i FC Roskilde eller i Roskilde KFM. Og nu er der mange af dem, jeg tror, der kommer til at ende i HB Køge tidligt. Og det synes jeg er ærgerligt for Roskilde by. Men ellers så glæder vi os jo helt vildt til kampen. Vi havde en total fed kamp mod dem hernede i Roskilde i Rødmandshavn sidst og vandt på et godt langskud. Så det bliver jo som alle andre kampe. Det nytter ikke noget at kigge på, om vi lige har været inde i en halvgod periode, og de har været inde i en dårlig periode. Det er en kamp, der har sit helt eget liv, og det får den også på lørdag. Vi glæder os til den. Vi føler os godt forberedt til den, og det bliver en spændende kamp. Så har vi en god nyhed frem mod KFM-kampen. Vores anfører og klubmand Andreas Hermansen har forlænget sin aftale. Hvad tænker du om det? Ah, fantastisk, helt fantastisk. Altså det har vi arbejdet på noget tid, og der har været selvfølgelig noget, som vi har været inde på, nogle ting i klubben, hvor der måske ikke har været den ro, der skulle til for, at Herman han skulle sætte noget på et papir. Han føler lidt, at han har fundet sig selv, klubben har fundet lidt sig selv igen, og derfor har han været villig til at forlænge med os, og det synes jeg er helt fantastisk. Jeg var selv med til at hive ham med tidligt op på en træningslejr i Spanien, tror jeg det var, ikke? Og han er jo også mand, ikke, af hele hjertet og utrolig vigtigt for hele miljøet hernede og samtidig på et tårnhøjt niveau, så det er bare super fedt. Det er jeg virkelig glad for.